Vi er Andreas og Andreas, og vi driver til dagligt virksomheden Jobnextdoor, som er Danmarks største deleøkonomisplatform inden for distribuering af private jobs. Vi blev tilbudt 1,5 millioner for en tredjedel af vores selskab, og det har vi så valgt at takke nej til, fordi penge er ikke alt, og vi mener, at vi vil kunne komme længere uden den investering. Vi har en hel masse visioner for vores virksomhed. Vi vil gerne ud til en hel masse lande. Så ja, det er os og Jobnextdoor.